tidligere på RC. Du går jo ikke kun efter at vinde årets visuelle udtryk, vel Simon? Du går jo også efter at vinde årets sang. Hvis I ikke har hørt Simons sang, som han kan vinde på, så kan I lige se den her. End ikke selveste IQ Miller kunne have skrevet noget så vildt. Hej alle sammen og velkommen tilbage til et tilbageblik, hvor vi kigger tilbage på min oplevelse af Guldtuben 2018. Det var lige før vi faktisk ikke kom afsted, fordi min ven han hele tiden skulle fuck rundt med hans fucking Snapchat. Han gad heller ikke at lade mig tage billeder til min Instagram. Jeg skal have mine likes for helvede! Men mine venner og kæreste og min far, vi fandt et hus, som... Altså vi fandt ikke, vi bestilte et sted, hvor vi kunne sove. Og her der var der så den her PlayStation, som jeg gerne ville spille på. Men det måtte jeg ikke for min far, fordi det var jo andres ting. Men da vi så kom hjem efter Guldtuben, der har vi så fået en klage over, at der blev taget noget alkohol fra stedet. Det var så min far. Okay, så jeg må ikke spille PlayStation, men du må gerne gå rundt og stjæle alt deres alkohol. Hvad? You motherfucker. Men vi glæder os sådan rigtig meget til at komme til showet, så vi skulle bare hurtigt afsted. Vi når så frem som de første, hvor vi skulle vente i telt. Og vi stiller os naturligvis helt op mod den ende i teltet mod Royal Arena, så vi kan komme først ind. Da teltet det så er fyldt op, der vælger de så at åbne over i den anden side. Jeg fik også lige en kram af Armin, og hold nu kæft, hvor er han høj. Seriøst, da jeg kramte ham, jeg godt, at jeg bare mæste ind gennem patterne på ham. Vi kommer jo hen til indgangen, hvor vi skulle kropsvisiteres, og der går det så op for mig, at min far havde taget noget af den familie, som vi bor ved, alkohol med sig. Og jeg siger jo til ham, du bliver så nødt til at lægge det der fra dig, fordi de kropsvisiterer os lige om lidt, og du får ikke det der med ind. Prøv nu lige at slappe af, søn, jeg har styr på det her, ikke? Han ligger bare ind under jakken, ikke? Jeg kommer jo selvfølgelig igennem, og jeg vender mig bare om, ikke? Jeg forventer bare, at han ikke kommer igennem. De rører ham seriøst bare kun ude i siderne. Hvad fanden er det for en kropsvisitering? Så vil han bare sende den, og han går bare forbi mig. Så kommer vi jo ind på den røde løber, og hold nu kæft, jeg er aldrig blevet blitzet så meget før i mit liv. Ved indgangen, der hører jeg så en, der råber efter mig, Christian, Christian, og jeg er bare sådan, ja, hey, ikke? Jeg troede det var en fan, altså det er ikke fordi, jeg bare ignorerer fans hele tiden. Det var bare, han stod altså ude i en mængde af, jeg ved ikke hvor mange mennesker jeg... Jeg havde ikke lige lyst til at lave et delfindyk ud til mennesker. Så går det så op for mig, det er Anders B. 2000. Oh, sorry bro, undskyld, det er fordi, jeg er nærsynet, så jeg kunne slet ikke se, at det var ham. Han stod bare... You little motherfucker. Min far han får jo selvfølgelig noget drik derinde, og han får så meget, at han begynder at lægge an på ham, så jeg sender alt muligt. Der var også en dame med sådan noget langt lille hår, og der har han så taget noget af det her guldhår, man kunne tage på. Åh, mit hår, det er bare flattere end dit. Det går så vildt for sig, at kender du det? De går frem til mig sådan, gider du godt lige at få styr på din far? En af deres venner, han er bare ved at dø af grin. Jeg ville ønske, jeg havde klip af det. Vi møder også Guldborg og Moller. Og min far, han opfører sig jo stadigvæk som en eller anden galning, der er undsluppet fra et indlukket fængsel. Og jeg er bare sådan, far, jeg synes, du har fået nok at drikke nu. Og han står bare sådan, sådan stille og roligt bare, uden at sige noget, trækker alkoholen ud af sin jakke. No! Moller er bare... færdig. Jeg havde jo også mine venner med derinde. De fik ikke så meget ud af showet, fordi de havde for travlt med at se, at der blev bygget med byggeklodser. Men der var mange fans derinde. Nogle, de var sådan helt op på femte række, og de var bare sådan, kom herop, ikke? Jeg kravler ikke fem rækker. Det kan... Prøv at... Stop! Jeg skulle også ud og tisse på et tidspunkt, og min far han går jo med. Stadigvæk plørfuld, og vi finder så en vagt, som kan vise os, hvor tilladet er. Men min far han er bare sådan, min søn, han skal tisse. Og det var egentlig bare det eneste, han sagde til ham. Min søn, han skal tisse. Og vagten han står bare. Den vej. Men altså, som sådan, så var det et fedt show, udover at man skulle stå op i sådan 2,5 timer. Jeg kan godt se, at dengang jeg kom med bussen ud til VIP-festen. Jeg har aldrig været så glad for tiden. Jeg ved ikke, om jeg havde mest ondt i fødderne, efter at have stået op i 2,5 timer, eller om jeg havde mere ondt i ørerne, efter bare at have hørt på Albert synge i 2 minutter. Den er lidt svær. Men vi tager afsted til den her fest her. Der stødte jeg så også ind i Albert. Der er jo så mange fans, ikke? Og hvis de stødte ind i Albert, de ville bare være... Jeg var bare sådan, wow, Albert, I don't give a fuck. På tidspunktet går, der var mig og mine venner bare ved at knække af grin, fordi Albert, han udstiller sig selv som at være alles venner, ikke? Og så kommer man ind til den her fest, og så står han bare helt alene i et hjørne for sig selv. Og når man prøver at vlogge, ikke? Nu var det faktisk ikke mig, der vloggede, fordi jeg tør ikke gå ud til mennesker, du ved, mennesker de er farlige. Men min ven, han var ude og vlogge på dansegulvet, og jeg ved, at Albert ikke aner, hvem mine venner er, men alligevel, så vil han have de der 5 minutters fame. Min far er jo stadigvæk fuld, ikke? Så han skal selvfølgelig danse. Niklas' ansigt, når min far han danser. Priceless! Jeg mødte også Fisse Ronny, han var bare sådan, åh, Christian, forstår det! Det håber jeg ikke, min nabo han hørte. Og jeg er bare sådan, ja, yeah, jeg kan ikke nå der. Han er også fucking høj, mand. Jeg manglede bare lige det der nummer 2. Det fik jeg ikke. Men hyggede mine venner sig til festen? Ja, det kan jeg love jer for. De holdt rigtig godt øje med Mia Friis. Sådan, du ved, rigtig godt øje med hende. Kunne min kæreste lide festen? Nej, men hun kan ikke lide alkohol. Hun kan ikke lide høj musik. Hun kan ikke lide mennesker. Nej, hun... Men der var McDonald's mad, så jo, hun kunne godt lide festen. Det... Så skulle vi jo hjem. Havde vi penge til det? Ja, ja det gik sådan nogenlunde. Mine venner var også lige op og se til DJ'en, inden vi skulle hjem. Jeg ventede bare på, at han ville slappe den over fingeren. Det var egentlig min historie fra Guldtuben. Jeg slutter lige videoen af med det her sjove billede fra menu her.
Godt arbejde. Men det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Og hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Hvor I kan følge mere på, hvad jeg laver i mit liv. Men tusind tak for denne gang, og så ses vi selvfølgelig igen i overmorgen til en kendt YouTuber-episode.